Ganske få danskere kan bryste sig med titlen frømand. Optagelseskravene til frømandskorpset er benhårde. Ideen i det er at lave nogle af de bedste specielle operationsstyrkesoldater, der findes. Søværnets specialoperationsstyrke blev oprettet i 1957, og siden da er kun 311 danskere sluppet igennem nåleøjet og har gennemført uddannelsen på basen i Kongsøre. 90% af det er psyken, og 10% er det fysisk. Igennem et helt år har DR fået lov til at følge en række elever i deres kamp for at klare sig igennem den ekstremt krævende uddannelse. Det hårdeste, jeg nogensinde har prøvet. Der skal gøre dem til nogle af Danmarks bedst trænede soldater. Kom op! Kom nu afsted! Det handler om en eneste ting, og det er vilje. Og til frømænd, som bliver indsat i specialoperationer over hele verden. Jeg har været i situationer, hvor det har været tæt på. Men lige bag mig, der sidder der 8-10 kollegaer, og jeg ved fandme, at kommer man galt af sted, så dækker de ens røv. Missionerne foregår ofte fra søsiden, med det formål at bekæmpe terror eller pirater, indhente informationer om fjenden, eller for at hjælpe politiets aktionsstyrke på krævende og farlige opgaver i Danmark. Man er jo altid forberedt på det værste tænkelige. DR har også fået adgang til at følge livet som frømand bag porten i Kongsøre. Generelt så ved man ikke, hvad det er, vi laver. Et liv, der handler om et broderskab. Man er super afhængig af hinanden. En familie, der er svær at komme med i, og nem at falde fra. Men de få, der har viljen til at klare sig igennem, vil for altid være frøer. – 169 ansøgte. 70 aspiranter kom til optagelse, men kun 17 gik videre til Søværnets grundskole i Frederikshavn. Her blev de kommende elever introduceret til det militære system. En faldt fra. Forud venter 8 måneders hård indlæring. Erfaringen viser, at mange vil falde fra. Kun få vil komme igennem og blive frøer. Der er nu 16 elever, som møder op til deres første dag på Frømandskorpsets elevskole i Kongsøre. Gutter, så er det fandme nu. Så er det med nu, mand. Det er vildt nok. Morgen. Morgen. Ned. Line op. Stueformanden forrest til at dirigere. Go! Hver dag de næste 8 måneder vil starte sådan her. I østen stiger solen op, den spreder guld på sky. Går over hav og bjergetop, går over land og by. Den kommer fra den fagre kyst, hvor paradiset lå. Den springer lys og liv og lyst til store og til små. En time senere efter kåretest og en 5 kilometer løbetur i højt tempo, kommer eleverne tilbage til basen. Et par af eleverne har været på elevuddannelsen før, men faldt fra undervejs. Jeg har været her før. Hvor mange flere har været her før? Ja. En mere. Så de har videregivet erfaringer og fortalt, hvordan man skal gøre, og så alle ligesom er med på, hvad det handler om. Er det rigtigt? Har de fået informationer om det hele? Helt tydeligt. Og de har hele tiden været opmærksom på, at den opskrift, de 3 herrer, der har været her før og benyttet sig af, den har tydeligvis ikke virket. Så de skal nok ikke gøre lige, som de anbefaler hver. Ja. Det har de regnet ud, ikke? Ja. Det havde de også regnet ud. Op og stå med ryggen mod volden, med hovedet frem mod hjelmen. Det er godt. Nu venter det vigtigste symbol på, at de 16 er optaget som frømandselever. Den røde hjelm. Så længe de er elev, så bærer de altid den røde hjelm. Den forpligter også. Når man får den røde hjelm, så løber man altid. På den måde når vi også mere. Det vil sige, at vi kommer hurtigere fra det ene sted til det andet. Det bliver jo bare et symbol på det at være elev. Og det at se, at folk falder fra rundt omkring en, og man står tilbage stadigvæk bærende en rød hjelm. Så det er et symbol, som der bliver stærkt for eleven. Hvis man ønsker at melde fra,
tager man hjelmen under armen og stiller sig ved siden af de andre, hvilket klart tilkendegiver, at man ikke ønsker at deltage mere. Skal de huske, når de om lidt får lov til at gå over og tage deres hjelm, at det er første gang, de får lov til at tage hjelmen. Hvis de skal op til stativet igen, så er det for at sætte det. Og det betyder, at de er afgået. Så når jeg siger til, at det over at finde deres hjelm, på med den, og i løb til stillpladsen. Jamen, elevskolen date. Jamen, det føles som om, det var i går. Jeg kan stadig huske det, og det er 6 år siden snart, ikke? Det er så morgen, hvor man får sin rødhjelm på. Og så ændrer verden sig rimelig drastisk på et splitsekund. For når man får rødhjelmen på, der er man dis. Og der bliver ikke talt synderligt pænt til en de første 8 uger. Men ja, jeg vil nok sige længere tid. Spænd op i kåren. 1. 2. 3. Med retten til at bære den røde hjelm følger retten til belønninger. Belønninger er som regel 25 armbøjninger, 25 mavebøjninger, 25 findeslag og 25 englehop. Det kaldes en belønning, fordi det lærer eleven, hvilken adfærd der ønskes hos frømandskorpset. Vi kører aldrig nogensinde med urimelige ting. Vi kører med hårdt på, vi kører med dem og deres. Så tonen er helt anderledes end den, I kender den. Lige pludselig er nogen, der stiller krav til dem. Bare små ting, som de skal slukke lys og lukke døren efter sig, er åbenbart noget, de ikke lærer derhjemme mere. Det skal vi nok lære dem. Pædagogiske principper bruger vi jo selvfølgelig også. Det er dog mere konsekvenspædagogikken, vi anvender. Samtidighed. Forfra. Man er konstant under pres, men man lærer vel at leve med det på en eller anden måde. Det bliver hverdag. 3. Her stillet. Kig op. 5. 6. Kig op. 8. Her stillet. Kig op. Talje. Stop! Hvad har de ikke forstået ved at kigge op? Ja. Traf. De er de eneste, der ikke kigger op. Det er sgu da ikke komme bag på dem, hvem det er, de mener vel. Kig nu op! Hvorfra? Til at starte med, ønsker vi jo bare, at de skal forstå, at deres handlinger har en konsekvens. Og når de bliver færdige engang, så er konsekvensen jo død eller ødelæggelse for dem selv eller patruljen. Men i starten er det meget mindre skala, vi kører på. 6. 7. Op! Sigbræt og Vestergaard, tror de ikke, at de skal kigge op? Halløj. Tror de på, det er træf? Nej. Så kig derop! Halløj. Hvorfra? Hold ben op. 5. 6. 7. Stop! Forfra! Højre ben op. 1. 2. 3. 4. Forfra! Soldater fra frømandskorpset går klar til at træne faldskærmsudspring. For frømandskorpset er faldskærmsudspring en af de muligheder, de kan bruge, når de med kort varsel bliver udsendt. Derfor skal træningen hele tiden vedligeholdes og udbygges. Man kan hurtigt blive stresset og forvirret i det her miljø her, for der sker rigtig mange ting. Det gør der. Og lige pludselig så er der måske en ny tasker på vej ind og så videre også, ikke? Altså sådan kan det også være, ikke? Vi kan jo ikke sige, hvornår noget sker. Det er jo ligesom, det er jo verdensgang, der dikterer, og politikernes beslutning, der afgør, hvor vi er henad. Så for 1,5 år siden stod jeg med et varsel på en uge. Altså sådan kan det også være helt ekstremt, ikke? Så det er bare for at sige, sådan er hverdagen. Igennem deres elevtid og efterfølgende træning har frøerne lært betydningen af de små detaljer. At tjekke udstyret. Forskellen mellem liv og død. Vi har nok, altså dem, der er her, de har jo det gen her, kan man sige, fortsæt, når alt ikke er muligt mere, så fortsætter du.
Hvis du sidder i en dårlig situation, som er, at du sidder, lad os sige, et fangehul i Pakistan eller et eller andet, eller Syrien, ikke? Altså, så skal du have et spil med din modpart. Og det er igen det gen her med at sige, at nu i stedet for at slutte det hele, og så bare lade sig flyde med, så prøv at der er også en dag i morgen, og der er også en udvej af det her. Der er altid en udvej på en eller anden måde, lige meget hvor dårligt du sidder i det. Og det er vel det gen, man føder folk med, eller lærer folk op i, at selvom det ser fuldstændig uoverskueligt ud, så start på det, og så sker der garanteret en forandring undervejs. Frøerne skal springe static line. Det betyder, at faldskærmen automatisk bliver udløst, når de forlader flyet. Først bliver gummibåden smidt ud, derefter frøerne. For eleverne er det stadig den første dag på uddannelsen. Klokken er 12, og de har været i gang i 4 timer. For første gang er de ved at iføre sig tørdragter. De har fået 12 minutter til det. Instruktørerne ved godt, at det er for lidt tid. Det vi ønsker at se, det er, at I spænder hjelmen, og I bare ser at rive skelettet ud af røven. Det er bare ikke det, jeg oplever. Jeg synes simpelthen, det tager for lang tid. Vi har brugt 16 minutter på at iklæde en dragt. Det er simpelthen for langt. Lad være med at stå og fedt, når jeg snakker! Vil I forstå det? Halløj! Belønninger og formålet med belønninger handler i rigtig stor grad om, at vi gerne vil hjælpe eleverne til at forstå, hvad det er, de skal kunne og gøre. Altså, hvad er det for en adfærd, vi gerne vil have, at de gør? Det, som andre måske ville kalde en straf, det oplever vi som en belønning, for vi hjælper dem til at forstå, hvad er det egentlig, vi gerne vil have, og hvad er det, vi forventer. Ja, stå stille! Det er anden gang nu, og det simpelthen går for langsomt. Det er simpelthen står og ruder, rager, fedter og snakker til CVS'er, man. Det gider simpelthen ikke noget på. Grønne fyr, go! For enden af molen står der et grønt fyr, som eleverne skal ud og runde. En løbetur på ca. 800 meter. Det er 3. gang i løbet af en time, de er derude. Er det gået op for dem nu, at hvis jeg siger, at det skal gå stærkt, så skal det gå stærkt? Lad nu være med at fedte med de ting, når jeg står og snakker, Vestergaard! Da vi kommer ned i de her tørdragter, så har jeg det sådan om, at jeg er ved at besvime, fordi jeg er så dehydreret. Altså, jeg er helt færdig, ikke? Når de er indsat, så er det vigtigt, at de både er mobile med og uden finner. Så derfor laver vi sådan en lille mobilitetsøvelse. Løber det lige op ad bakken og tilbage igen, hvor det løber forlæns, og det er svævefase. Skal det ikke stå fedt? Nej, og der er flere andre, når jeg kigger rundt. Det er sådan, det hænger og dingler og dasker, og det ligner bare noget, det ligner rod. Hele tiden, hvordan sidder vesten, hvordan sidder bodyline, hvordan sidder finnerne, hvordan sidder kniven. Sløringsnettet. Sådan så det bare ligger på ryggraden. Sådan så de kan stå uden mørk skov på hvilken som helst tidspunkt. Tag det på med lukkede øjne. Vi lægger det fysiske bort, fordi det er ikke det fysiske, der presser. Det er bare en del af det, og det er faktisk meget rart at være i gang med noget, så man kan føle, at man lever. Det er nok mere det psykiske. Det er mere det psykiske. Nu har jeg fået hjelmen på, og var det det, der var målet i sig selv? Vi prøver at sige til dem, der starter, dem, der skal være elever, at de skal sørge for, at der ikke er nogen ubetalte regninger, at de ikke lige pludselig skal stå med kommunen og skal aftale et eller andet eller gøre noget.
Det kræver 100% af de unge mennesker, og det kræver det fra start til slut. I østen stiger solen op, den spreder guld på sky. Jeg tror, jeg har sagt til mig selv, at for at komme igennem det her forløb af at høre fra folk, så er man nødt til at have styr på sit bagland. Og på et daværende tidspunkt, der følte jeg bare, at jeg havde alt andet end styr på mit bagland. Jeg var slet ikke der. Og kunne ikke finde glæden i at være der. Fordi at jeg gerne ville være et andet sted. Og det er meget svært, når man har gået og haft den her drøm om at være lige her, hvor man er. Men jeg kunne ikke finde glæden i det. Jeg kunne ikke være der. Jeg var der ikke. Altså, det var ligesom at være til en rigtig dårlig træning på en rigtig regnværsdag. Altså, virkelig, og jeg ville bare gerne have det sluttet. Og det gjorde det kun ved, at jeg tog hjelmen af. Og så gjorde jeg det. Og ja, jeg fortrød det lige med det samme. 2 elever falder fra på dag 2. 14 elever er tilbage. Selvom man indgår i nogle meget sådan tætte relationer og lærer hinanden rigtig godt at kende, så når nogen stopper, så bevæger gruppen sig simpelthen videre. At der er så stærkt et pres på den gruppe, at de skal simpelthen kunne håndtere, at nu er det en ny gruppe, nu er vi en anden gruppe, og vi skal stadig have fremdrift. Så det er som sådan et godstog, der kører med 200 km i timen, og i det øjeblik, man hopper af, så kører toget simpelthen videre. Eleverne er kommet lidt for sent. De har derfor fået 4 gange 25 belønninger, det vil sige 100 armbøjninger, 100 mavebøjninger, 100 findeslag og 100 englehop. 2, 25, armbøjning, 7, 8, 18, 19, 20, 8, 9. Det er underligt, altså, fordi jeg kan huske så mange ting så konkret, selvom det er 6 år siden. At jeg blev bedt om at tage 100 af hver. Lige med det samme. 100 af hver, det havde jeg aldrig nogensinde fået besked på at tage før. Så jeg var altså bare i gang med armbøjninger, englehop, mavebøjninger og hvad der ellers hører til. Og så startede den der fysiske belastning bare, og det der ansigtsudtryk fra mine måske kommende kollegaer, i hvert fald dem, jeg var på elevskolen sammen med, der bare kigger på mig og tænker, hvad er det lige, vi har meldt os til? Eleverne har 17 minutter til at afvikle de 400 belønninger, hvis de skal nå at få noget at spise. 12, 13, 14, 19, 21, 22, 23, 24, 25. Godt, 2 videre hurtigt. Tak. Velbekomme. Ja. Hurtigt op, der Det fysiske pres på eleverne betyder, at de forbrænder 11-12.000 kalorier om dagen. En maratonløber forbrænder ca. 4.500 kalorier på et løb. Få noget fedt, ikke? Nødder, grød, ikke? Grød i dag, ikke? Wienerbrød, nødder, honning. Ikke? Giv dem gas. Husk, at vi talte i går om det der grød, ikke? Det ser rigtig godt ud. Det er grøden til dig, ikke? Vi talte om, ikke? Og du skal have noget af det her også, ikke? Ja, skal jeg se noget hen nu? Her er der masser af æg, ikke? Og så får jeg noget mere kulhydrater her, ikke? Kom over til det. Masser af skinkesalat, ja. Smør, fedt, hele tiden, ikke? Og æg, kød. Nu må vi gøre noget mælk, ikke? Når jeg begynder at gå lidt ned på det, så får I piskefløde i skabet om morgenen også, ikke? Til havregrød, ikke? Det er nu, I ligger og mærker. Nu banker der altså 12.000 kalorier ud af kroppen, ikke? Kan du ikke lige have det sidste? Ja? Kan du ikke lige tømme den til dig? Sådan, mand. Ikke? Få noget bacon med. Sådan. Velbekomme. Ikke? For at komme videre med deres faldskærmstræning, tager Frømandskorpsets patruljer Alfa og Bravo til Florida i USA. Det vi laver, det er, at vi gennemfører en uddannelse i frit fald. Normalt gør vi det i militæret, men der er ikke mulighed for at gøre det i forsvaret denne her gang, så vi gør det så civilt. Grunden til, at frit fald skal trænes,
skyldes, at frømandskorpset skal gøre klar til såkaldte MCATS-operationer, hvor de store 11 meter lange både smides ud med faldskærm fra Hercules-fly, og frøerne følger efter i frit fald med firkantet skærm. Fordelen ved den firkantede skærm er, at den kan styres på vej ned, så de selv kan bestemme, hvor de lander. As a skydiver, you must have the ability to be able to jump out of a plane and come down to a formation and dock with them nice and lightly. And for you guys as military, maybe as well, you're going on a mission, you've all got to jump out the plane, and you've got to kind of fly together at the same rate of speed and the same rate of fall rate. So when you open your parachutes, you're fairly close to each other, and you can go land together. All right, so guys, it's the best it's been all day. It's not going to get any better, but it is windy, okay? So we're going to let you go up. We're going to send Alpha first, then Bravo. You're going to make your solos, just a solo. Make sure you stay upwind. You've got to stay upwind. Whatever you do today, do not go downwind. And then if the wind starts changing, like maybe it's blowing like this, just kind of come out. Yeah, I'm only going to change the last leg. Frømændene skal tage et AFF-faldskærmskursus, hvor de øver frit fald fra 4 kilometers højde. Kurset består af 7 niveauer, hvor der hele tiden bliver bygget nye færdigheder på. For at få AFF-certifikatet skal de have vist, at de kan udføre de forskellige færdigheder, når de springer, så det gælder for dem om at få så mange spring som muligt, mens de er i Florida. And this was my 18,341 jumps. How old were you at the first jump? Me? Yeah. 25. 25? Yeah. Now I'm 69. Yeah. In a month and a half, I'll be 70. Det er tidlig morgen i Florida, hvor Alpha og Bravo møder ind til en ny dag på faldskærmsuddannelsen. Morning, guys. Hang us up, guys. You want to get your rigs? Morning. Don't look up. Do not look up. Do not look up. It's an optical illusion. Et tykt skydække med småbyer har lagt sig over flyvestationen og umuliggør, at frøerne kan komme i luften og videre i forløbet. Right now, what is this? This is rain. This is rain. We're going to take a break. Yeah. Ventetiden går med træning. If you just go forward and then go neutral, you're still going to have momentum. You're going to have a coast. As you see the go come through the door, Yeah. presenting to the wind, like you're saving a goal in the World Cup for Denmark, eh? Yeah. Okay. Problemet det er vejret. Og det er jo det største issue, når man gerne vil op i luften. Vi skal have lav vind, så længe vi lever, eller så længe vi ikke har så mange spring på banen. Og så skal vi have skyfrit, så vi kan komme højt op. Problemstillingen er, at man kan ikke springe igennem skyer, eller hvis du kommer fra en høj højde og du udløser, og du ikke kan se, hvor du skal lande, så kan du risikere at ryge længere væk fra din landezone, end hvad godt er. Du går ikke i gang med at holde pause, og så klarer ærterne med udstyr og så videre, fordi opkald kan komme når som helst. Og det ser vi jo herovre med vejrforholdet, men man kan også nemt overføre det til noget operativt, således at du klarer tingene, du går ikke ind på køjen og sover, og så retter du alle dine ting dagen efter. Når du kommer hjem, så sætter du dine ting i orden, sørger for, at de er klar, hvis ballonen går op 2 timer efter, og så kan du gå i seng bagefter. Endelig ser det ud til, at vejret bliver bedre. En testflyver bliver sendt op, og optimismen breder sig. We want to watch those canopies in the air and see what's happening to them, you know, because we can learn a lot by watching them, see if they're going backwards, see where the winds, because the winds are still fairly strong. I want to
see this. See the yellow one? He's doing the right thing. He's just staying facing into the wind. The blue one keeps coming downwind. Not a good idea. So guys, listen up. It's too windy. They're backing up at 5,000 to 3,000 feet. It's 50 knots. You know, as much as I want to send you, it's much more important you go home, all of you with no broken legs. Okay, dagen for mig er lige så frustrerende som jer. Det ene øjeblik, så har jeg mig bevæget i går, og så nu så er det bare ned af hoften, og det er pisse frustrerende, at vejret det driller. Det er det. Vi skal holde fokus på, at vi når det, vi skal. Så i morgen er en ny dag. Så det skal nok gå, og vi skal nok nå det, vi skal. Traf, kom så! I Kongsøre er eleverne nået til deres anden uge. Der er 14 elever tilbage. De skal lære om underafkøling, hypotermi ved at prøve det selv. Viden om underafkøling er livsvigtig, da de af eleverne, der kommer igennem elevforløbet, kan komme til at stå i skarpe situationer, hvor underafkøling finder sted. Luften er 5 grader, vinden svag til jævn, vandet er 3 grader. Hansen! Spring i vand igen. Hansen, lær at tie stille, når de er på vandet, ikke? Hej. Op igen. Lige nu der fryser de bare, og er blevet lidt kolde, men de kan jo sagtens arbejde videre, ikke? Hvor er Traf henne på skalaen? Hvor er de henne, Traf? På skalaen? Lige over midt, eller ikke helt på midt endnu. Når de har kulderystelser, så producerer det noget varme. Hvor meget svarer det cirka til? Når de står her og ryster, hvad svarer det så cirka til at varmeproducere? Let gang. Let gang, ja. Så en anden måde, kan man sige, hvis man har muligheden, man står her og tænker, det bliver nok kun værre, så kan man stå og ryste. Men man kan også kombinere det med at gå, og hvis man alligevel kan søge skjul eller sådan noget, så producerer man lige så meget varme ved at komme afsted. Ja. Den næste del af øvelsen, som vi går i gang med lige om lidt, der skal de vise over for mig, at den nedadgående kurve, som de er i gang med nu, den skal de vende. Det skal forestille dem, at de skal kunne være her i 10 timer. Det vil sige, at de er nødt til at vende kurven. Så snart de har vist over for mig, at de har styr på det, så stopper øvelsen. Formålet med vandgangen er, at eleverne skal blive så kolde, at de er på grænsen til hypotermi, underafkøling. De skal derefter selv sørge for at vende den nedadgående kuldekurve. Eleverne har fået udleveret en rygsæk med udstyr, som de er 2 om at dele. Hvad siger du? Har I smidt under bukser? Jeg kan noget til benene. Ja, det skal vi også under bukser. Ja. Lige nu, der går det simpelthen ikke stærkt nok. Kan du huske, jeg talte om at bryde den der kurve, og så skulle du bare gå op. Eller jeg brugte 20 minutter på at ligge her, og de ligger stadig og ryste. Så nu gør de et eller andet helt dramatisk anderledes. Om det så kræver, at de går op, starter helt forfra, eller hvad de gør, det ved jeg ikke. Men nu gør de et eller andet, så jeg kan se, at der virkelig sker noget. Hvad fanden er de 2 nu begyndt for? Vi prøver at vinde noget aktivt. Okay. Jeg kan godt tænke mig, at de har brugt en lille smule mere af undervisning. Tanken er jo god med at hæve aktivitetsniveauet, så producerer vi noget varme. Lige nu er de udsat for en masse windchill-faktor, og de bruger en af de mindste muskelgrupper i kroppen. Så de bliver formentlig trætte, før de får varme. Og lige snart de bare har fået en lille smule varme, så forsvinder den lige så hurtigt igen. Så tanken er god, og de er nødt til at gøre tingene ordentligt. Så kender de øvelsen air squat, ikke? Nej. Så prøver de lige at lave 200 af dem. Er de begyndt at få varme? Halløj. Er det bare noget, de siger, eller har de fået varme? Jeg begynder at kunne mærke det. Okay.
Så fik vi vendt kurven, ikke? Ja. Støvlerne og hjelmen på, og de er væk inden for et minut. Go! Go! Eleverne ved aldrig, hvornår de får en melding. Men når den kommer, ved de, at de skal reagere omgående. Kom afsted! I Florida starter en ny dag igen med overskyet vejr. Frømændene er nu mange spring bagud, og der lægges planer for, hvordan de kan indhente det tabte. So I'm going to talk to everybody, get as much information as I can about the weather, and if they kind of say, look, for sure we're not jumping because of this front, then I'll call the tunnel if you want, and we'll book maybe 3 hours. We'll spend the whole day there. We'll go in for an hour, come out for 30 minutes, debrief, go back in for an hour, come out for 30 minutes, go back in for an hour. Yeah. I'd say in 3 hours we could get them all doing all the forwards, backs, ups, downs. As we should have done in the air. Right, yeah. Yes. So we have a plan. We have another plan. Have a plan, yes. All right, good. Okay, Svende. Ideen er, at vi går i vindtunnel, og så får vi lavet de her op og ned og flyve hen og side også, som man skulle gjort i Airborne. Vi er ligesom oplært i, at der sker ting, og der sker fejl, og tingene forandrer sig. Og så har vi ligesom man kan sige, en evne til at stadigvæk fortsætte rækkerne serie, eller gøre noget andet i stedet for. Men stadigvæk ligesom, at vi når vores slutmål. I vindtunnelen kan frøerne øve alle de manøvrer, som de senere skal lave i frit fald. So easy. All we need now is some good weather. I'm going to check on the wind, see how the winds are doing, all right? Endelig klarer vejret op, og frøerne sætter alt ind på at indhente de spring, de mangler. Det ser ud til at også klare rigtig mere op med skyerne, så jeg tror, vi går i 13.000 fod, og så kan jeg lave det helt store program også i dag. Så det tegner godt. Make sure you flare all the way before you touch down. You still have your legs like that. That doesn't help you. Man er spændt. Det er en følelse, man kan genkende kvæg vores job og mange af de ting, vi har lavet, så det er ikke en ny følelse. Men man er spændt, og når døren den går op, så ved man, nu er det ved at være tid. Men så snart man kommer ud og står på siden af flyveren, så forsvinder alt fokus fra alt muligt andet end det, der er vigtigt lige nu. Og det er de opgaver, man har undervejs for at bestå de her levels der. Og så bare holde sig svævende, holde sig stabil, være afslappet. Det er noget af det, som vi lærer under uddannelsen, at man lærer ligesom i steps. De skubber en lige så stille. Man synes selv, det er utrolig hårdt, og det er utrolig strengt, men de skubber en lige så stille, så man lærer at leve med det der stressniveau. Man har frygten stadigvæk, fordi der er jo langt ned, men man går ikke over i panik. Man har lært ligesom at arbejde med det, selvom man er i den der situation.
Graduate? Yeah. Tillykke udmærket. Ja, faktisk sådan der. Godt gået. Tillykke med det. På trods af vejret lykkedes det for alle frøerne at bestå kurset. Thanks, man. Det er elevernes 4. uge på uddannelsen. 6 elever er faldet fra. Nogle på grund af skader, andre på grund af det mentale pres. Der er nu kun 10 tilbage. Ja, vi har i hvert fald haft en meget lang march i nat. Den har jo taget allerhøjst 9 timer for nogen, ikke? Og for andre måske 6 timer. Så der er nogen, der har været heldige at få måske 2 timer i soveposen ude på en mark i nat, inden vi skulle op og løbe 17. Ja, vi tror, vi har løbet en 17 kilometer med en af instruktørerne her til morgen også. Eleverne var ellers klar til at holde weekend, men på nattens orienteringsmarch har flere af dem overtrådt reglerne. Gået for tæt på huse, talt med fremmede eller hinanden, og derfor får de nu endnu en belønning. Er der nogen, der har dårlig samvittighed over det, der skete i går, så træder de 3 skridt frem. Så gælder det de 7 herrer. Ned og finde stammen. Herop. Go. Er du klar? 2, 3, 1, 2, 1. Stille og roligt frem. Eleverne og træstammen bliver transporteret væk fra Kongsøre. Hvor og hvor langt ved eleverne ikke. Vil du sætte den ned? Ja. Ja, handen. Halløj. Jeg ved godt, hvor hurtigt jeg har, ikke? Halløj. Ja. Så det var hurtigst muligt til Kongsør. Er det nede langs vandet den vej? Det er bare hurtigst muligt til Kongsør. Halløj. Vi tager den op på maven og så op på skulderen. 3, 2, 1. Op! Hvis eleverne glemmer noget, bliver de tildelt en belønning, så de ikke glemmer det igen. Den tunge gule lygte for at have glemt at skifte batterier, det røde tunge jerngevær for at have glemt geværet, eller det store kort, hvis man har smidt sit kort væk under orienteringsmarchen. De skal bære disse ting på alle øvelser, indtil instruktørerne giver dem lov til at tage dem af. Skal vi gå en lille smule frem? Ja. Vi skal have den skæv fordeling. Hvad er der galt? Vi skal have vægten længere bagud. Vi halter. Man har lyst til at give op, eller er lige på kanten til, og så jamen, man har ikke lyst til at svigte ham, der går ved siden af, fordi hvis jeg slipper vægten, jamen, så skal han bære al den vægt, jeg lige er gået med. Nu her, hvor det er, at vi så bliver presset så meget, så det er jo klart, så rører vi bare endnu tættere på hinanden, fordi vi kommer til at se hinanden fra nogle sider, som man normalt ikke vil vise andre folk. Det er lige før, at jeg føler, at jeg kender nogle af de her drenge, som jeg egentlig kun har kendt et par måneder, bedre end jeg kender mange andre, som jeg har kendt i flere år måske. Er vi klar til en pause? 3, 2, 1. Men det, man lærer om sig selv, det er helt specielt. Altså, man lærer, at hvis man bare bliver ved, så kan man klare alt.
Når folk er elevskolemæssigt at være kolde og synes, nu er det hele noget lort, så har man kunne kigge over på ens elevkammerater, og hvis bare en af dem har siddet med et smil, så er det smittet af på resten af gruppen, ikke? Og hvis bare en lige har haft overskud til at sige, det kan blive værre endnu, så kan man sgu, ja, det har du sgu nok ret i, det har været værre i sidste uge, eller det kan blive værre. Ja, så får man lige pludselig en til, og det smitter hurtigt af. Hvis bare en har det, og det har typisk i sin gruppe, så er der altid en, der lige har overskud, og det sørger han så for at give videre til andre i hvert fald. Det er den profil, man gerne vil have, ikke? Jeg kommer med en af mine dumme idéer igen. Kom med den. Vi lægger det op. Tager jakken rundt om, lægger op på, som om det er en rygsæk. Lægger op på her, så kan man holde rundt om den sådan her. Nej, det virker ikke faktisk. Jeg kan godt lide dine idéer, Vidka. Tak. Hvor langt går vi så? Halvvej. Kom så, spænd op. Dem, som man er på hold med, man har set dem alle sammen græde, og man har set dem alle sammen være sure, og man har trøstet hinanden alle sammen, ikke? Man sidder helt og får en klump i halsen, når man tænker på nogle af de andre, når de har stået og grædt. Så specielt dem, man har været på hold med, dem får man et helt specielt forhold til. Så er man også bare meget sammen, så vi er jo skide gode venner alle sammen. Det er sådan den anden familie. Eller måske den rigtige familie. Jeg skal fandme lige ind i det her. Vi har 5 minutter eller sådan noget. Jeg laver ikke noget. Der står 2 frømænd op på taget af styrehuset. Resten af gruppen, de er så klar til at gå på post, hvis noget skulle gå galt eller udvikle sig. Og kommer vi op og får 2 gram af det her, jamen så slår vi en voksen mand ihjel. De tegner kraftedeme, men der ikke ruten ind på deres kort, mand. Hvad fanden har de tænkt dem? Det er bare ikke godt. Helt igennem, utilgiveligt. Helt igennem.